til fjord for at se på en kapsejlads. Kristi Himmelfartsdag på Egensødybet i Odense Fjord. Fynboen mod sjællænderen. 40 sekunder. Den nye stjerne mod den verdenskendte. 20. Og så havde vi balladen. Ja, faktisk havde vi to. Det var nemlig den type båd, de to sejlsportsfolk, Valdemar Bandolovski og Morten Henriksen, skulle udkæmpe deres dyst i. 5, 4, 3. Måske har han bedt om godt vejr deroppe, nu da han fløj til himmels. I hvert fald var det klart solskin, da starten gik til den første af de i alt 5 sejlaser i matchracet. Til glæde for landkrabberne, men knap så heldig for mandskaberne på de to både, var der næsten ingen vind. Så det var uden det store sus i sejlene, at de to svenske ballatbåde gled gennem det stille vand i Odense Fjord, Valde i den røde Calypso, Morten i den hvide Pinafore. Den manglende vind og Valdemar Bandolovskis større erfaring i matchrace tog desværre noget af spændingen af dagens sejladser. Den tidligere OL-guldvinder i Soling vandt første. Anden. Og tredje sejlads. Så var kampen afgjort, men de to mandskaber nød vand og vejr så meget, at de tog de to sidste sejladser med alligevel. De gav sejr til fynske Morten Henriksen, men med til historien hører så også, at de to rorsmænd her havde byttet både mandskab og båd. Der er langt fra America's Cup til en matchrace-sejlads i Egensødybet. Hvad er det, der har lukket dig herovre? Jeg kunne faktisk til at sige, at det er en fantastisk dejlig natur herude. Vi har haft en under i dag herude på fjorden, og området er dejligt at sejle i. Og så selvfølgelig det, at jeg godt kan lide at sejle en matchrace, og da Jens Lorentzen ringede til mig, som har stået for arrangementet og inviteret mig over, så synes jeg, det var naturligt at se over. Hvordan kan det være, at han sejler fra dig i de tre første sejladser? Ja, det gør han nok, fordi han er bedre end os jo. I hvert fald, så tror jeg, at hans båd var lidt hurtigere end vores var. Og jeg tror også, at hans besætning var lidt mere samarbejde, end vi er. Det er jo utroligt vigtigt i matchrace, at det er, at manøvrene de fungerer. Og det viser sig at fungere. Vi havde ham jo praktisk taget i alle starterne. Og så er det jo bittert at se ham sejle forbi egentlig. Sådan er det. Jeg tror, at de timer, vi har haft i går med træning i båden og her til morgen, inden vi startede, har gjort, at vores arbejde i båden nok var bedre end den anden båd. Mit mandskab fungerede stort set perfekt. Og det er klart, at der er mange små detaljer, man lærer efter mange år i matchrace. Og jeg håber, jeg har givet lidt inspiration til skal vi sige, den videre udvikling her i klubben med hensyn til matchrace. Selvom det blev til et nederlag i går for Henrik Mortensen, vil han alligevel efter al sandsynlighed at dømme deltage ved OL næste år i Barcelona i Soling-klassen.